Så kamera. Det er noget. Er du klar? Nej. Er du klar? Jeg skal lige lidt mere. Vi starter derfra. 3, 2, 1, 2. Det gør det ondt. Jeg når. Det må jeg mærke, så hiver jeg dem. Prøv at mærke her. Prøv at mærke her. Du har ikke noget. Skal jeg? Ja. Du hiver ikke. Kast. Lad være. Og så dobbeltklæbende på den anden side. Ja, okay. Fuck, det gør nas. Optag det bare. Ja. Så. Så på den anden ben. På den anden ben. På den anden ben. Bare herovre på siden. Jeg kan på den anden ben. Det er ligesom at blive sin røvhul. Er jeg klar Ja. til at se mig? Ja, shit. Det klipper det her, mand. Er jeg klar til at se mig derinde? Så. Er jeg klar? Ja. Au. Au. Er klar? Nå, nu ved jeg, hvordan jeg skal glemme, at vi er næste pige. Jeg hiver. En horn af, eller hvad? For helvede, mand. I seek you.